Moin, tak fordi du vil kigge forbi. Jeg skal til at fortælle om, hvad vores Sønderborg render rundt og laver her i byen. Til markedsdags rykkes butikkerne udendørs med deres allerbedste tilbud, og så vil der også være en masse loppemarkeder, og der vil blive spillet musik live i gaden. Til Halloween bliver der her på Rønhavepladsen lavet en Halloween-skov, hvor der bliver lavet hyggelig stemning, og der bliver sat gravsten og så videre op. Og hvis du er heldig, så kan du måske møde nogen, som er forklædt ud som vampyrer og zombier. Så prøv at tjekke det ud til Halloween, hvis du tør. Til jul vil der blive holdt noget juletræstænding hernede på Rådhustorvet. Her vil der simpelthen blive sat et kæmpe stort juletræ op, som Stark har foræret Sønderborg hvert eneste år i over 70 år. Og så vil der også blive delt slikposer ud til børn, som er sponsoreret af både Bilka og Føtex. Gaderne vil blive pyntet op med julepynt, og så vil der også komme en helt flok julemand på knallert, som man kan komme og se. Vores Sønderborg kan også godt lide at pynte byen op og virkelig gøre den fin og flot, ved for eksempel at sætte en blomster op på gaderne, så det er virkelig hyggeligt at være her. Og vores Sønderborg arrangerer også musikarrangementer her i byen, som man kan komme og lytte til. Og det er pænt hyggeligt. Og til store legedage, der bliver der både sat en masse trampoliner op og hoppeborg op, så man kan komme og have det sjovt med, både for børn og vanlige sjæle. Påske. Til påske bliver der også arrangeret nogle forskellige ting. Der vil for eksempel komme en kæmpe stor påskehare forbi, som man kan komme og hilse på. Men alt sådan noget her, det er noget, der bliver arrangeret af vores Sønderborg. Med musik og oplevelser og events, som man kan komme og være en del af. Med liv og udsmykning for byen og glæde for byens kunder. Så jeg håber, du fandt den her video interessant, og hvis du kunne tænke dig at vide noget mere om vores Sønderborg, så kan du tjekke vores Sønderborgs hjemmeside ud og vores Sønderborgs Facebook ud. Men ja, det var egentlig bare alt herfra. Så moin!